Det er min sut. Min. Nej, det er min sut. Det er min sut. Min. Nej, det er min. Min. Nej, det er min. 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 Må jeg tage den? Ja. Far får sutten. Ja. Tak. Hvor er øret hen? Hvor er øret hen? Der. Og det andet øre? Der. Ja. Og hvor er næsen? Ja, og munden? Og øjet? Og det andet øje? Det andet øje, hvor er det hen? Hvor er det andet øje hen? Der. Og hvor er fingrene? Der. Og hvor er sutten? Der. Hvor? Der. Er det min sut? Min. Nej, min sut. Min. Værsgo. Var det dejligt at få børstet tænder? Ja. Ja. Min. Ja. Mig. Ja, det er dig, der kommer på der, ja. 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 Min. Ja, det er rigtigt. Min. Hvor er dine ører hen? Ja. Ja. Hvad er det her? Min. Hvad er det her? Hvad er det der? Ja, hvad er det? Min. Ja. Hvad er det? Ja. Ja, og det der? Ja. Ja. Og det der? Ej. Øje, det er rigtigt. Mere. Ej. Ja, et øje mere, det er rigtigt, skat. Ja. Vil du have en ny sut nu? Ja. Ja. Ej, det er min sut. Min. Nej. Min. Værsgo.